Når vi først går i gang til at vaske, ja. København. Ej, shit, hov. Nej, det kan stille over her. Det kan stå her. Okay, hej alle sammen. Velkommen til vores YouTube-kanal. Og i dag... I dag, så står vi ude på toilettet, og vi skal prøve at smage vand fra toilettet. Så hvis du her filmer, og så drikker jeg vand på vandhanen. Hvordan smager det? Smager ret dårligt, faktisk. Men nu er det Olivers tur til at smage. Hvis jeg lige får en god kameravinkel her. Det smager fisk! Men nu er vi færdige. Det var alt for i dag. Nu skal vi til dansk. Nu skal vi til dansk. Så vi ses. Hej. Hej alle sammen.